New Balance kommer med sikkerhedsskoen, som ikke ligner en sikkerhedssko. Denne model har gummi ydersål, som er skridhæmmende og slidstærk. Den har Activa mellemsål, som er blød, stødeabsorberende og som man kender fra New Balance egne løbesko. En overdel lavet i nylon, som både er åndbar og slidstærk. TPU-forstærkninger på de mest udsatte områder på skoen. Så har den en bred pasform, som passer til langt de fleste fødder og er 100% metalfri.